Vi skal bevise, at man kan finde toppunktet ved at bruge den her formel, vi ser hernede. Og toppunktet i en parabel, det vi ser herovre, det er det her punkt, vi skal finde. Og vi har forskriften for en parabel heroppe, som siger, f af x er lige med ax i anden plus bx plus c. Der har vi fået en hjælpesætning, der siger, at h af x er lige med a, parentes x minus h i anden plus k, at det er det samme som det heroppe, hvor at h og k, det giver vores toppunkt, altså punkterne her på x-aksen og k-punktet op på y-aksen. Det første vi skal gøre, det er, at vi skal få den her ligning eller forskrift omskrevet til den her op. Og det har vi gjort ved, at vi ganger parentesen ud og bruger, vi kan se, at det ligner meget kvadratsætning 1, og derfor kan vi hurtigt sætte de her nye anderledes og gange parentesen ud. Bagefter der ganger vi så a ind i parentesen, så vi får ophævet den, og ligningen kommer nu til at se sådan her ud. Så går vi så ind og bytter om på ledene, for at vi får det her til at ligne så meget som muligt den her op. Og der har vi så rykket vores 2axh over her, for at det nu bliver vores b. Så det her punkt her, det er vores b, hvor det her punkt her, det er vores nye c. Så skal vi overbevise, at det her h her, det er lige med vores punkt i koordinatsystemet. Og der går vi over at isolere h'et ved at bruge vores b her, som var det samme. Og der har vi isoleret ved at sige b, det er lige med minus 2ah, og der har vi isoleret h til, at det siger h lige med minus b divideret med 2a. Så har vi så fået, hvordan vi kan regne vores x-punkt ud i koordinatsystemet. Og så går vi ned og isolerer k i ligningen på c, som er c lige med ah i anden plus k. Der har vi først startet med at flytte ah i anden over på den anden side ved at trække det fra. Så har vi så indsætter vi så h på pladsen, som vi regnede ud tidligere, hvor vi fik det til det her. Så det indsætter vi simpelthen her i ligningen, som vi se her. Hvorefter vi ganger a op i parentesen. Og når a bliver ganget op i parentesen, så går det her automatisk ud med hinanden. Og derefter så finder vi så ud af, at vi kan indsætte en fællesnævner, som er 4a. Og den her kan I så se hernede, hvor vi også har fået rykket c op i brøken. Vores 4ac minus b i anden, det svarer meget til vores diskriminant, bortset fra, at der er byttet om på de her to led her. Så derfor kan vi indsætte vores d i stedet for, bortset fra, at på grund af, at der er byttet om på de to led, så får vi et minus d. Så ved at indsætte minus d på cellerens plads, så får vi så k lige med minus d divideret med 4a. Og det giver så vores k, så vi finder ud af vores punkt på y-aksen. Og det giver altså skæringen, at vi regner ud, at nu har vi altså vores punkt h på x-aksen og vores punkt k på y-aksen ved at bruge de to forskellige formler.